Klods Hans af Hans Christian Andersen. Ude på landet var der en gammel gård, og i den var der en gammel herremand, som havde to sønner, der var så vidtige, at det halve var nok. De ville fri til kongens datter, og det turde de, fordi hun havde ladet kun gøre, at hun ville tage til mand den, hun fandt bedst kunne tale for sig. De to forberedte sig nu i 8 dage. Det var den længste tid, de havde til det. Men det var også nok, for de havde kundskaber, og de var nyttige. Den ene kunne udenad hele det latinske leksikon og byens avis for 3 år. Og det både forfra og bagfra. Den anden havde gjort sig bekendt med alle lausartiklerne og var hver olde man måtte vide. Så kunne han tale med om staten, mente han. Dernæst forstod han også at brodere seler, for han var fin og fingernem. Jeg får kongedatteren, sagde de begge to, og så gav deres fader dem hver en dejlig hest. Han, som kunne leksikonet og aviserne, fik en kulsort, og han, som var oldemandsklog og broderede, fik en mælkehvid. Og så smurte de sig i mundvigerne med levertræn, for at de kunne blive mere smidige. Alle tjenestefolkene var nede i gården for at se dem stige til hest. I det samme kom den tredje bror, for der var 3, men der var ingen, der regnede ham med som bror, for han havde ikke sådan lærdom som de 2, og ham kaldte de bare Klods Hans. Hvor skal I hen siden I er i stedstøjet? Spurgte han. Til Hoge, for at snakke os kongedatteren til. Har du ikke hørt, hvad trommeren går om over hele landet? Og så fortalte de ham det. Hele hen, så må jeg nok med, sagde Klods Hans, og brødrene lå af ham og red afsted. Fader, lad mig få en hest, råbte Klods Hans. Jeg får sådan en lyst til at gifte mig. Tager hun mig, så tager hun mig. Og tager hun mig ikke, så tager jeg hende alligevel. Det er noget snak, sagde faderen. Dig giver jeg ingen hest. Du kan jo ikke tale. Nej, brødrene, det er stedskarle. Må jeg ingen hest få, sagde Klods Hans. Så tager jeg gedebukken. Den er min egen, og den kan godt bære mig. Og så satte han sig skrævs over gedebukken, stak sine hale i siden på den, og for afsted hen ad landevejen. Hui, hvor det gik. Her kommer jeg, sagde Klods Hans. Og så sang han, så det skringede efter. Men brødrene red ganske stille forud. De talte ikke et ord. De måtte tænke over på alle de gode indfald, de ville komme med, for det skulle nu være så udspekuleret. Halehøj, råbte Klods Hans. Her kommer jeg. Se, hvad jeg fandt på landevejen. Og så viste han dem en død krave, han havde fundet. Klods, sagde de. Hvad vil du med den? Den vil jeg forære til kongedatteren. Ja, gør du det, sagde de, lå og red videre. Halehøj, her kommer jeg. Se, hvad jeg nu har fundet. Det finder man ikke hver dag på landevejen. Og brødrene vendte om igen for at se, hvad det var. Klods, sagde de. Det er jo en gammel træsko, som overstykket er gået af. Skal kongedatteren også have den? Det skal hun,
sagde Klodsrens, og brødrene lå, og de red, og de kom langt forud. Hellehøj, her kommer jeg, råbte Klodsrens. Nej, nu bliver det værre og værre. Hellehøj, det er mageløst. Hvad har du nu fundet, sagde brødrene. Åh, sagde Klodsrens. Det er ikke til at tale om, hvor hun vil blive glad, kongedatteren. Sagde brødrene. Det er jo pluder, der er kastet lige op i grøften. Ja, det er det, sagde Klodsrens, og det er den fineste slags. Man kan ikke holde på den. Og så fyldte han lommen. Men brødrene red alt, hvad tøjet kunne holde. Og så kom de en hel time forud og holdt ved byens port. Og der fik frierne nummer, eftersom de kom, og blev sat i række, 6 i hvert gled, og så tæt, at de ikke kunne røre armene. Og det var nu meget godt, for ellers havde de sprættet rygstykkerne op på hver andre. Bare fordi den ene stod foran den anden. Alle landets øvrige indånder stod rundt om slottet lige op til vinduerne for at se kongedatteren tage mod frierne. Og ligesom en af dem kom ind i stuen, slog talegaven klik for ham. Duer ikke, sagde kongedatteren. Væk! Nu kom den af brødrene, som kunne leksikonet. Men det havde han rent glemt ved at stå i række. Og gulvet knirkede, og loftet var af spejlglas, så at han så sig selv på hovedet. Og ved hvert vindue stod 3 skriver og en oldemand. Der hver skrev op alt, hvad der blev sagt. Og det straks kunne komme i avisen og sælges for 2 skilling op på hjørnet. Det var frygteligt. Og så havde de fyret sådan i kakkelovnen, at den var rød i trumlen. Det er en svær varme her, er herinde, sagde frieren. Det er fordi fader i dag steger hanekyllinger, sagde kongedatteren. Bag, der stod han. Den tale havde han ikke ventet. Ikke et ord viste han at sige, for noget morsomt ville han have sagt. Bag, duer ikke, sagde kongedatteren. Væk. Og så måtte han afsted. Nu kom den anden bruder. Her er en forfærdelighed, sagde han. Ja, vi steger hanekyllinger i dag, sagde kongedatteren. Hvad? Sagde han. Og alle skriverne skrev. Hvad? Duer ikke, sagde kongedatteren. Væk. Nu kom Klodsrens. Han red på gedebukken lige ind i stuen. Det var der en glående hede, sagde han. Det er fordi jeg steger hennekyllinger, sagde kongedatteren. Det var jo rart det, sagde Klodsrens. Så kan jeg vel få en kravestegt? Det kan de meget godt, sagde kongedatteren. Men har de noget at stege den i? For jeg har hverken potte eller pande. Men det har jeg, sagde Klodsrens. Her er kogetøj med tinkrampe. Og så stak han den gamle træsko frem og satte kraven midt i den. Det er til et helt måltid, sagde kongedatteren. Men hvor får vi dyppelse fra? Den har jeg i lommen, sagde Klodsrens. Jeg har så meget, jeg kan spille af det. Og så hældte han lidt pluder i lommen. Det kan jeg lide, sagde kongedatteren. Du kan da svare, og du kan tale, og dig vil jeg have til mand. Men ved du,
at hvert ord, vi siger og har sagt, skrives op og kommer i morgen i avisen? Ved hvert vindue ser du, står tre skrivere og en gammel oldemand. Og oldemanden er den værste, for han kan ikke forstå. Og det sagde hun nu for at gøre ham bange. Og alle skriverne vrinskede og slog en blækklat på gulvet. Det er nok herskabet, sagde Klodsrens. Så må jeg give oldemanden det bedste. Og så vendte han sine lommer og gav ham pludret i ansigtet. Det var fint gjort, sagde kongedatteren. Det kunne jeg ikke have gjort, men jeg skal nok lære det. Og så blev Klodsrens konge, fik en kone og en krone og sad på en trone. Og det har vi lige ud af oldemandens avis. Og den er ikke til at stole på.